Hej alle sammen. Jeg har lovet, jeg er en top 10 YouTubers, og den kommer her. Nummer 10 er ham der Markus. Og ham der Markus, han laver nogle sjove videoer. Nummer 9, det er simpelthen Jens Forum. Og Jens Forum, han laver Ask Me, han laver gaming inde på sin gaming-kanal. Og han laver nogle gange nogle sketches, det er også sjovt at se på. Nummer 8, det er Armin. Og Armin, hvis I ikke kender ham, så ved jeg virkelig ikke, hvor I har været. Nummer 7, det er Cool Age Brothers. Cool Age Brothers består af Mikkel VP og Nico og Julian. De laver nogle rigtig sjove highlights, de streamer rigtig meget, og de hygger bare. Når man ser deres videoer, så griner man. Det gjorde man især i gamle dage. Det gør man ikke lige så meget mere, fordi han laver ikke ligefrem de der helt vildt sjove videoer mere. Nummer 6, det er Hjalmar Larsen, og Hjalmar Larsen laver videoer sammen med ham der Markus og CJ, og nogle gange også sammen med nogle andre, som jeg giver hos navnet på. Jo, der er Louis, men der er heller ikke hos andre. Han laver Ask Me og alle mulige andre rigtig sjove videoer. Så er vi kommet ind i top 5, og nummer 5, det er Kasper Harding. Kasper Harding kender de fleste nok som Spørg Kasper, men Spørg Kasper, han lavede jo bare sjov hele tiden. Nu har han begyndt en daily vlog, og så har han, ja, gør han den på sin kanal, der hedder Kasper Harding. Nummer 4, det er Daniel Amdi. Daniel Amdi, han laver vlogs, og han laver også nogle gange nogle Ask Me's. Det er ikke så tit, men hans vlogs, de er rigtig sjove at se på. Især når det er sammen med Pjavn og Husum og de uddiver. Inde i top 3, der har vi simpelthen på nummer 3, så under Pjavn. Pjavn, han laver som sagt videoer sammen med Daniel Amdi. Og når de er sammen, så laver de nogle rigtig, rigtig fede videoer. Nummer 2, Stupidorgårds. Stupidorgårds, han laver Ask Me's, han har lige været i tur i USA. Og ja, han laver bare rigtig, rigtig sjove videoer. Nummer 1, det er Frederik Kuhlenbach. Frederik Kuhlenbach, han laver vlogs lige nu fra Spanien og sådan noget. Så har han også et firma, som hedder KiwiWare og sådan. Ja, det er fedt nok. Det var alt for den her video. Hvis I gerne vil se mere fra mig af, så subscribe. Hvis I gerne vil se en tidlig video, så klik der. Tidligere video. Og klik der. Tak fordi I så med. Smid et like. Bye bye.